Kan du høre mig? Ja. Tjo. Hvad fanden er der sket med dig? Du ligner en bums, der lige blev ramt af en bus. Jeg blev kørt ned. Seriøst? Hvornår er det sket? Det var i 1949 eller cirka deromkring. Hej, det var bare min kæreste, der slår med mig. Kom med. Skal jeg ringe til nogle af de andre? Det kan vi da godt. Hvem? Ring til Mads, se hvad han laver. Ja, det kan vi godt. Har du telefon? Kan du ringe, for jeg har ikke penge på? Ja, det kan jeg godt. Men så skal jeg snakke med ham, for det er længe siden, jeg snakker med ham. Det har han nu. Ja. klar. 2 1 2 1 5 0 5 0 1 1 1 1 5 0 0 5 0 0 5 6 5 6 2 2 7 7 0 0 0 1 1. Hvad så? Hallo? Hvad så, Mads? Det er Alger. Det er længe siden. Ja, det er det. Vil du gerne med? Ja, selvfølgelig. Hvornår? Ja, okay, men jeg er sammen med Hitsum lige nu. Okay, i orden. Tager du ikke til med? Ja, super. Vi ses. Vi ses. Hej, nu skat. Undskyld mig, baby, har jeg set dig før et sted i København? Og undskyld mig, baby, tillad mig at spørge, hvem er du? Og hvad er dit navn? For du er for lækker. Spis af med jer. Kom tilbage til mig, her i sekunder. Jo, kom. Lad os nu. Kom. Ja, det var kun fem. Det er fem længe siden. Det kommer nok lige med den gang. Så. Jamen, det kommer det jo. Så længe siden. Hvad så, hvad kan du lide? Elsker at dig bagster, elsker fester. Lad os sætte ud i klub. Ja, lad os smutte. Kom. Hvorfor vil du ikke have mig med? Men? Det burde ikke være sådan her. Du er den eneste der tager mig til stjernerne. Jeg har set det ske alt for mange gange før. Tag mig tilbage.